Kan du høre det tydeligt nu? Ja. Okay. Jeg starter nu så. Vi er Et Al Design, et dansk designbrand, og vi har eksisteret siden 2012. I dag forhandler vi vores produkter i ca. 40 forhandlere i Danmark, og er nu på vej ud på de internationale markeder. Vi har ledt efter den bedste skokvalitet, og den har vi nu fundet i Portugal, hvorfor vi er på vej ned og besøge vores fabrik. Vi har taget til en lille by nord for Porto, som hedder Felgueiras. Felgueiras er mekka inden for skoproduktion, og 99% af befolkningen arbejder med sko, og størstedelen af skoproduktionen i Portugal foregår i Felgueiras. Vores agent Daniel er født og opvokset i Felgueiras. Han har arbejdet med sko hele sit liv og har et stort kendskab til branchen. Hans ekspertise ligger i lædervarer, hvilket er en stor fordel for os og vores produkter. Ved at flytte til Portugal flytter vi jo lidt vores fokus fra en bundlinje til en kvalitet. Altså det, som det hele startede med, selve passionen for sko, for at lave en kvalitet, for at gøre folk glade. Glæden ved at se andre med ens produkt er jo det, der tæller allerhøjst frem for en bundlinje. Og det er lige netop det aspekt, vi har valgt at fokusere på ved at flytte til Portugal. Det hele kom så af, at vi snakkede om at sikre den her kvalitet, og hele tiden også flytte os i takt med, at vi bliver større og større. En af de vigtigste ting for os har været at skabe nogle relationer til de folk, vi arbejder med. Vi tror på, at magien opstår, hvor den nære relation også opstår. At du arbejder sammen med nogle mennesker, du stoler på, og som du kan stå indenfor. Ved at have gode relationer til dem, du arbejder med, sikrer du også den her kvalitet og sikrer, at din arbejdsproces er optimal. Lige netop det aspekt har taget rigtig lang tid og er noget, vi har fokuseret meget på. På den fabrik, vi har valgt, gennemgår skoen 50 stationer. Ved hver enkelt station arbejder hver sin specialist med sit område. Herved sikrer vi, at alle elementer i skoen bliver varetaget af lige netop den ekspertise, som den har brug for. Det er en markant længere og det er en markant dyrere proces. Men ved at bruge den her proces, der får vi det optimale produkt, og vi får en kvalitet, som vi kan stå inden for. Fordi vi vil ikke have den første og den bedste, vi vil have den bedste. Turen til Portugal har været en kæmpe oplevelse. Det har været hårdt arbejde, men værdifuldt arbejde. Der er selvfølgelig lagt mange timer i det, men det har været et godt selskab. Men vigtigst af alt, der har det dannet et godt fundament for fremtiden, og det glæder vi os til at vise jer. That's a wrap!